Vagtcentralen. Det er sygeplejerske Anette. Hvad er der sket? Jeg skal have en ambulance. Jeg tror, at min mand skal ud af hjertestop. Jeg sender hjælpen ud til jer. Den kommer hurtigt. Der er en ambulance på vej, og der kommer også hjerteløber ud til jer. Ambulancen er hastigt på vej til, at den kommer inden for få minutter, ikke? Der kommer muligvis nogle banker på døren. En hjerteløber. Der er nogen med døren, kunne man lade der er ude og åbne for dem. Det er ham med hjertestarteren. Godt. Inden med ham. Han er inde, han er i gang.